Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en efterårs must-haves, i og med at vi har været i efterårs et stykke tid nu. Derudover så synes jeg også godt, at man kan blande sådan lidt efterårs og vinters must-haves sammen, fordi det er sådan meget det samme, altså den mørke periode, og ja, jeg synes det er meget det samme, man vælger sådan i efterår og vinter, der sådan er sådan must-havesne. Jeg tænkte, at jeg bare i dag vil vise jer, hvad mine efterårs must-haves er, og så dermed give jer en masse inspiration til, hvad I måske også kunne finde på at købe eller andre ting. Så ja, følg med i videoen. Det første, jeg har valgt som mine efterårs must-haves, det er selvfølgelig trøjer, og det er sådan, like alle sådan striktrøjer og trøjer, der bare er sådan efterårsfarver, og jeg elsker efterårsfarver, altså jeg elsker bare det der med, at ens garderobe kan blive mørk, og man kan vælge nogle rødlige nuancer, og grønlige og grå hele tiden. Altså, det er bare on point. Den første, jeg har valgt, det er denne her, som er fra Another Stories, og det er bare sådan en langarmet en, som er rød og hvid, og den er bare mega fin og rigtig efterårsmindet, synes jeg. Og den næste bluse, jeg har valgt, det er også fra Another Stories, og den er sådan grøn, og så går den op i halsen, hvilket jeg synes er mega fedt, også til efterår, fordi man lige kan fryse lidt om halsen. Jeg synes ikke, den er så meget egnet til forår og sommer, fordi jeg kan ikke have så meget det der med op i halsen, når der er sådan lidt varmt, så jeg sådan, det skal helst være koldt, før jeg kan gå med sådan en trøje her, men den er faktisk ikke så tyk i stoffet, så det gør egentlig faktisk ikke så meget. Men jeg synes faktisk, at den er mega, mega fin, og så er den bare mega god kvalitet og mega, mega lækker på og super blød. Ja, og farven er jo bare et kæmpe bonus, at den er grøn, for det er bare en mega fed efterårsfarve. Den sidste trøje, jeg har valgt, det er en striktrøje, og det er den her, og den er faktisk fra Abercrombie & Fitch, og ja, den ser bare sådan her ud. Meget basic grå, som sidder sådan lidt tæt. Den sidder ikke sådan mega slim. Jeg tror faktisk, at det er en medium, så den sidder sådan lidt sådan løs, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Jeg hader striktrøjer, der sidder sådan helt. Det er bare sådan, nej, det er ikke lige så meget mig. Jeg kan godt lide, at det er lidt hygge, og det er meget chill. Og så den er mega, mega lækker, og så er den mega blød. Den er så fantastisk. Det er virkelig også en efterårsmåstab, synes jeg. Noget andet, der også var rigtig meget på mode sidste år, det er glimmersokker, og jeg elsker glimmersokker. Det er så fedt, og det er så fedt til at pifte et outfit op. Bare lige sådan, man kan se sådan lidt glimmer nede ved sådan anklen, når man har sneakers på eller sådan noget. Det gør bare et outfit mega fedt. For eksempel så har jeg de her blå nogen, og de er fra Bæk Søndergaard, tror jeg det hedder. Og de er bare mega fine, og så har jeg de her bare sådan helt sølv, og jeg ved faktisk ikke helt, hvor de er fra, H&M eller sådan noget måske. De er også mega fine. Og så har jeg dem her, som er fra Viomoda, og det er sådan lidt blålige, hvis I kan fornemme det, hvor den her er mere sort. Men jeg elsker glimmersokker. Det er mega fedt, og det pifter bare et outfit op, og ja, mere god detalje til, hvis man har sneakers på osv. Glimmersokker, det er en mega stort must-have for mig. Et andet must-have for mig, det er generelt bare bælter. Altså, jeg bruger altid bælter, stort set, fordi jeg sådan døjer med bukserfald ned, og det ved jeg, at der er rigtig mange, der gør. Men dertil, der har jeg fundet det her brune bælte, som jeg købte, da jeg var i Berlin, hvis I har set mit Berlin-haul. Og det er bare sådan brun lidt her, som er fra noget, der hedder Bershka. Det er ikke et mærke, jeg sådan rigtig kender, men det var ret fedt. Men jeg synes egentlig bare, sådan en brun bælte her, det er mega godt til at pifte et outfit op, og sådan lige lave lidt anderledes, så for bare et sort bælte eller et eller andet. Og så er det sådan, ja, jeg synes bare, det er fedt med noget brunt og sådan noget lidt. Det passer til træernes farver, og ja, jeg synes, det er mega fedt. Brun bælte, det er bare lige mig, og jeg, ja, det skiller sig bare ud, og folk tænker, wow, hvor er det fedt egentlig. Så ja, det er helt klart et must-have. For ikke så længe siden, der købte jeg faktisk et nyt elastik, og det var en scrunchie, men det er en scrunchie med pels på. Det er ikke ægte pels, det er falsk pels, så don't worry. Men det her, det er egentlig bare sådan en pels-elastik scrunchie-agtig, som bare er mega fedt, sådan lige til at sætte håret op, bare lige sådan, ja, det giver bare sådan en god effekt. Jeg synes bare, det er fedt, at det er pels i stedet for bare sådan en almindelig scrunchie, eller bare elastik eller sådan noget, fordi det pifter også bare lige ens outfit lidt op, at man lige tilsætter sådan et lidt anderledes elastik, og jeg ved, at rigtig mange synes, at det er fedt med sådan et elastik, så det er jo mega fedt at gå med, så andre tænker, hey, hvor ser det godt ud? Faktisk så er jeg en af de personer, der har meget tyndt hår, så når jeg har hestehale, så kan det nemt komme til at se meget dumt ud, fordi at hestehalen bare er mega tynd, så det gør virkelig noget, at man lige putter sådan et fyldigt elastik i stedet for bare et lille elastik, fordi det får også håret til at se lidt mere fyldigt ud, hvis I forstår, hvad jeg mener, så det er bare mega, mega fedt. Noget, som jeg også virkelig elsker ved efteråret, det er, at man kan bruge støvler. De her, de er fra mærket Bilby, og ja, det er bare en helt almindelig sort støvle, og så under, der er der sådan en ro bund.
gummibund-agtig, hvilket gør det mega godt, fordi at når der er glat udenfor, sådan, så glider man nemlig ikke. Og det er bare mega meget et must-have, at man ikke glider, fordi jeg er sådan en person, der bare sådan glider, hvis der er glat. Det er i hvert fald mega pinligt. Jeg har i hvert fald været ude for at glide sådan foran skolen, i skolen med sneakers på om vinteren, og det er bare ikke sjovt, folk bare glor på en, vel? Det er mega fedt, at de har den her lidt ro gummibund, så man ikke glider heller, og så er det bare en mega fed støvle, altså sådan en læderstøvle. Bare generelt, de her støvler, de er mega fede, og man kan jo få dem i alle prisleje. Det her, det er jo nok, jeg tror, det er ægte læder, eller jeg ved det faktisk ikke, men de kostede 1200-1300 kroner. Det er også virkelig dyrt for en støvle, men jeg er så glad for dem, og der er ikke uld eller noget i dem, så altså, jeg holder fint varmt i dem, og jeg brugte dem hele sidste år til vinter, og jeg har ikke frosset i dem, så jeg er super, super glad for dem, og så er de bare mega fede til et outfit. Hvert par støvler vil sætte prikken over i'et her om efteråret og vinteren. Næste favorit, det er mine bukser, jeg har på lige nu, og jeg magtede ikke lige at tage dem af, fordi jeg har hyggedag, jeg er fri, og jeg skal ikke i skole, og jeg filmer og laver lektier, yes, og jeg skal til teoriteam om 2,5 timer faktisk. Ah, og det er min første. Fuck. Men de bukser, jeg har på, det er de her. Jeg kan lige vise dem. Ja, I har set dem i mit haul, men det er egentlig bare de her sådan, hvad hedder det, velour, blå velour bukser. Mega fede. Og så er de mega dejlige at have på. Og det er bare mega fedt at have sådan mega bløde bukser på her om efteråret, og det er bare mega hygge. Jeg er bare personen, der sådan hopper i sådan nattøj, når jeg kommer her fra sko, fordi det er bare dejligt. Og de her bukser, de er bare mega lækre og mega bløde, så det er helt klart en must-have for mig. Så gå ud og skaffe jer et par mega lækre hyggebukser eller nogle velurbukser, for det er bare mega fedt. Og her til sidst har jeg selvfølgelig også et par make-up favoritter, og den første jeg har, det er denne her palette fra NYX, og det er en contour palette. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig fedt at konturere sit ansigt her om vinteren frem for om sommeren. Der gør det ikke så meget, fordi der har man allerede den der glød osv. Men sådan her om vinteren er det bare rart, sådan at kan have lidt glød med nogle mørke farver. Enhver form for kontur eller bronzer eller sådan noget er virkelig et must-have til efteråret. Ja, også især fordi jeg elsker bare brune farver og så videre, så det var mega fedt og skal smide i hovedet. Så ja, den her er helt klart også en must have. Dertil har jeg altså også valgt en blush, og det er den her fra MAC, der hedder Melba. Nej, det hedder den faktisk ikke. Den hedder altså Mocha, og den er i finishen matte, og det synes jeg er mega fedt. Jeg kan rigtig godt lide matte toner, i stedet for at det hele bliver sådan lidt shimmer, og jeg kan bare rigtig godt lide matte. Så jeg synes, den her er en mega fed efterårs blush. Jeg bruger normalt sådan en mere lyserød blush om sommeren, fordi det skaber sådan lidt mere sådan en sommerglød, hvor den her skaber sådan lidt mere bare sådan en dejlig glød, sådan en man ser sund ud, og den er bare mega flot. Det her er nok faktisk min yndlingsblush, og jeg er så glad for den. Derudover har jeg også valgt en neglelak, og det er den her fra Dior, som hedder Gretsch, tror jeg. Og det er bare den her sådan meget neutrale, sådan sandfarvet, brunlig. Jeg synes bare, at den her neglelak er mega fin. Altså, den er bare, den går til alt. Man kan have den på til alt, og den er bare, ja, det er virkelig, virkelig en af mine yndlings neglelakker. Derudover holder den virkelig også godt, og det er virkelig også et must-have, at neglelakker gør. Derudover har de Aarhus neglelak også en ret tyk børste, hvilket gør, at det er mega nemt at lægge neglelak, synes jeg. Jeg kan faktisk bedre lide at lægge neglelak med en tyk børste frem for en tynd. Essies neglelakker, de har meget tynde børster, synes jeg, hvorimod den her har en meget tyk børste, og det synes jeg bare, at det gør det faktisk meget nemmere at lægge neglelak både hurtigt og mere præcis, fordi det er bare sådan et strøg nærmest. Så den er virkelig, virkelig, virkelig fin, og jeg er super, super glad for den her. Den allersidste must-have, jeg vil vise jer, det er denne her læbestift. Woo! Men den her læbestift, det er sådan en liquid lipstick fra NYX, som hedder Suede. Ja, det hedder så ikke Suede, men det er det der lips. Woo! Men det er egentlig bare deres NYX Liquid Suede, og den hedder, den hedder Soft Spoken. Her er det helt klart en af mine yndlings læbestifter her til efteråret, fordi den er bare er mega flot. Den er sådan helt sådan brun, og så bliver den mat, og sådan, jeg elsker bare at bruge læbestifter sådan her om efteråret og vinteren. Man kan selvfølgelig godt bruge mørke læbestifter om sommeren og så videre, men jeg synes bare, at det hører mere til ved efterår og vinter, hvis I kan følge mig i det. Men den her, det er virkelig en fucking flot læbestift. Tag og anskaff jer den. Den er så lækker.
Men tusind tak, fordi du så med i den her video. Det betyder super, super meget for mig. Inden du forlader videoen, så husk selvfølgelig at skrive ned i kommentarboksen, hvad du synes om den her video, og give den meget gerne et like, hvis du kunne lide den. Og så ses vi bare i næste video. Hej!